Den her tur bruger vi til en, det er sådan en slags testtur for os, fordi vi planlægger at skal til Lapland her om 3 uger og gå 100 km cirka på 7-8 dage. Og så den her tur bruger vi som en slags test for at se, om vi kan holde til det først og fremmest, og hvor meget vi skal have med, og hvor meget vi kan bære, og hvad børnene kan bære.